Så starter præ-skiferien. Ja. Og vi skal til at pakke bil. Og så skal vi til Hamburg. Ja. Ned i... Ej, det er i Flensborg, eller i Tyskland. Ned og handle ved grænsen. Og så skal vi i Snowdomen. Så er vi ved at pakke til præ-skiferie i Snowdomen ved Hamburg. Det er spændende. Jeg har ikke været der før. Det er fredag, og klokken den er 10:30, og vi er klar til at køre. Så er vi sådan set klar til at køre. Er du klar til at køre, Simon? Ja. Ja. Så kører vi. Oh my god. Ja, det bliver en slem skiferie. Det bliver i hvert fald rigtig slemt, hvis man skal sådan en eksperimenter op. Det kan du lige så godt vende dig til. Fantastisk vejr. Ja, det gør vi væk fra. Ja, altså det er jo fantastisk vejr, så nu har vi solbrillerne på. Så det er perfekt. Herude, Simon. Så skal vi lige have et hold ved Flækgaard. I diverse forsyninger. Det er det. Middagsmad. Tror du godt, du kan finde ud af at stå på snowboard? Jeg har tilfældigt set noget af sådan noget. Hvad skal man så? Man skal sådan være lidt i pukken. Hvad skal man? Man skal sådan bøje knæene. Ja. Så skal man jo løfte fødder. Eller fødder. Ja. Så skal man bare dreje. Ja. Jeg har faktisk lige set Simon vise mig, hvordan man skulle gøre i dag. Og det så faktisk ret meget ud, som om han havde lidt styr på. Mangler vi 2 timer og lidt ned til Bispebjerg, eller hvad det nu hedder, nede ved Hamburg. Snowdome. Ned og have vores lejlighed. Trehjulet Fiat 500. Så har den da i det mindste ikke tabt hjulet. Nej. Hej. Nå, det er så dårligt internet her. Jeg vil have FaceTime der. Vi keder os i en tysk kø. Ja, sådan lige omkring Hamburg. Eller i Hamburg. Ja. Men altså, det er fredag, og Naboerne holder gølfest. ja, ser det ud til, at der er måske kvarter 20 minutter tilbage af køen. Måske, hvis vi er heldige. Det er jo godt. Der er da tørvejr herinde. Så er vi ankommet til overnatningsstedet. Ja. Så skal vi lige have slæbt sidste op, og så skal vi i Snowdomen i aften. Ej. Så tager vi skoene af. Det ser da fint ud i vores år. Toilettet, det er meget underligt. Nå. Fordi når man laver pølser, så ryger det faktisk væk til sidst. Nå. Wow, det ser da godt ud.
det var perfekt seng til mig. Ja, den skal du da sove i. Jeg vil gøre klar til første dag på ski. Det bliver spændende. Nu er det lige med at finde ud af alt tøjet, jo. Og så skal vi have fundet noget udstyr. Så fik vi udstyr. Og der er stolelift. Så kører vi. Prøv at se her, hvordan jeg går. En pingvin. Ja. Omvendt plov. På tværs, lige så snart du er på tværs, så der. Simons allerførste tur på snowboard. Det bliver spændende. Se hvor god han er. Godt klart, Simon. Prøv lige at vente lidt, Simon. Det er en god idé, Simon. En god idé at lige gå hen til bakken start, fordi du kan ikke komme nogen steder, når du først har det spændt på. Ja. Nå, så kører vi. Sådan, Simon. Sådan. Det er okay at falde. Ja. Så skal vi lige have Mads med, jo. Prøv lige at høre efter. Sådan. Den der vej skal brættet altid vippe op. Sådan at du vipper den vej op. Hvis du vipper den der vej, så falder du. Så skal vi lige vente på Mads og Birgitte? Skal vi bare køre? Up. Så husk at vippe bagover der. Ja. Vippe bagover. Yes. Det er godt, Simon. Det skal du nok få lært. Så tager du bagerste fod af. Går vi over og tager liften igen. Og Birgitte er ved at lære Mads at stå på ski. Woo! Yes. Tredje nedfart. Tredje gang du kører ned. Over til siden. Læn dig bagud. Ja. Og så. Læn dig forud. Læn dig forud. Yes. Hov. Der skulle du bare læne dig noget mere forud, så vil du bremse. Og sådan man faktisk falder ned mod bakken næsten. Kør fra side til side, sådan vi bruger hele bakken. Og lidt fart på. Yes, flot. Det er flot det der. Over mod væggen, ja. Ja, over mod væggen, yes. Ja?
Skide godt. Ja. Sådan, Simon. Sådan. Sådan, Mads. Wow. Husk, at det er yderste ski, du skal trykke på. Det er snart 10, og vi er ikke for aftensmad nu. Og vi er trætte. Men Carmen gider ikke gå med sig selv. Kan du rulle rundt? Rul. Det var godt. Dygtig. Anden dag i Snowdomen. Vi er lidt trætte. Og jeg har ødelagt min skulder lidt. Og Mads han står i kø derovre og kommer nok til at stå der en times tid. Det var lidt sjovere. Ja, det var lidt sjovere. Okay. Og der er lidt mere... Altså, når man kørte derovre, så kunne man ligesom få lidt fart ud og Ja, Simon er lidt ude. arbejde lidt. Simon er lidt udfordret her for morgenstunden. Ja. Simon er lidt udfordret for morgenstunden. Mads han står stadig i kø herinde. Der er lang tid at vente. Ja. Hej. Hvad? Jamen så skal du lade at dreje til den anden side. Ellers så kan man ikke køre her. Sådan, Mads, der sidder jo lige i benene. Nå. Godt. Første tur i dag, det er flot. Så skal vi ind og have noget middagsmad. Har du fundet den? Det var da en stor, ja. Lass mal alle die ganz große alle. For skarpt bremsen. Det gav en god faldteknik. Skal jeg det hele med? Nej, det bliver flot. Efter at have været i Snowdomen i 6 timer, er de voksne
døde med deres voksne æblejuice. Afslapning. Og madlavning. Og bagagten. Dagen derpå, der ser man sådan her ud. Afrejse. Skal vi lige have betalt. Mads er lige inde ved kaninerne. Og Karma vil gerne med. Så kører vi.